vært Daniel Frank. Kategorien er en hest. Du er velkommen til at dreje hjulet. Jeg drejer. Vi skal dreje. Ja, du drejer. Ja, 2.000 kroner. Så vil jeg godt købe en vokal. Ja. Det skal være et E. Ej, Desværre. desværre. Jamen, Igen. så er det Okay. mit. Ja, Så er det Bjarne fra Rislund. Ja. $4.000. Nej, fallit. Nå, Har du ikke den? hvad er det for Det det? er dårligt på. Hvad er det for det? Jeg har... Og den. Mange på den. 4.000. Jeg vil godt have et S som Søren. Ja. Der var 3 S'er. Så vil jeg godt gætte. Ordet det er charlatans. Ja. Det er fuldstændig Ja! rigtigt. Det er rigtigt. Så skal jeg finde far. Har du ikke sådan en? Jo, jeg skal lige finde det. Tillykke! Tillykke, du har vundet 12 kroner. Du må vælge frit på nederste hylde.